Velkommen til Sportmasters Vild med Løb. Jeg hedder Claus og til daglig løbeekspert. Vi er helt oppe og ringe over at få et samarbejde i stand med verdens ældste løbebrand, Saucony fra Boston i USA. Vi har derfor ikke kunne vente med at komme ud og teste deres løbesko, og er derfor taget ud i Amager Strandparks skønne omgivelser for at teste deres absolutte topmodel Triumph ISO 2. En væsentlig årsag til, at vægten holdes nede på Triumph ISO 2, er, at Saucony har arbejdet med et nyt mellemsålsmateriale, det de kalder Everon. Everon har de lagt ind som en plade oven på sålen, og den ligger også i crashpadden. Crashpadden, eller selve støddæmpningszonen, er der tager allermest tryk fra, når man lander på hælen. Everon har den fordel, at det giver noget ekstra energi tilbage også i selve afsættet. Selve mellemsålen, som er det primære støddæmpende, har Saucony også været inde og lavet i et lettere materiale. Under neden har man skåret noget af ydersålsmaterialet væk, for at spare lidt vægt. Men man er ikke gået på kompromis med selve holdbarheden, så man har lavet en hård og en blød. Den bløde for at give ekstra støddæmpning og bedre greb, og den hårde, der hvor man slider mest på skoen. Det gør, at du har en sko længere. Overdelen har man også været inde og arbejde med. Den er en lidt bred sko, efter min smag, men jeg synes faktisk, at Saucony kompenserer rigtig godt for det ved at bruge ISOFIT-system, som er relativt nyudviklet. Det gør, at man med nogle forskellige stropper her kan tilpasse sig individuelt til en bred og en smal fod for en sags skyld. Så selvom skoen folder en lille smule på mig helt ude foran, er det ikke noget, jeg mærker, selvom jeg strammer skoen rigtig godt til. For at give et godt, perfekt fit omkring hælen, og igen for at styre, så har de lige lagt en ekstra hælkappe udvendigt, så er der ikke noget, der generer skoen. Det gør det mere behagelig oplevelse at løbe. Og hvem er det så skoen henvender sig til? Det er helt klart til løberen, der er fuldstændig kompromisløs i forhold til støddæmpning. Det vil sige støddæmpning, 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 krydret med en lav vægt. Jeg har været ovenude begejstret efter at ude at teste skoen, og kan næsten ikke få armene ned igen. Den bekræfter til fulde, hvorfor vi valgte at tage den ind i vores sortiment. Vi skulle nemlig bruge en sko fra allerøverste hylde, som kunne gå ind og konkurrere med de andre modeller, vi har. Husk at følge os på YouTube, på Facebook og på Instagram. Her deltager vi på de største løbeevents og holder dig opdateret på det nyeste udstyr.